jeres spørgsmål, så gør dem korte, præcise og nogen, der rent faktisk er mulige at svare på. Så har vi ligesom sat den, men lad os lige høre, hvem vi har, og Leila. Yes. Jeg hedder Leila Stockner, og jeg er klimaordfører for Enhedslisten. Jeg er også miljø- og transportordfører og naturordfører, men først og fremmest her i den her sammenhæng, så er jeg klimaordfører. Tak. Jeg hedder Frederik Bloch Mønster, jeg er klimaordfører for Det Konservative Folkeparti. Mit navn er Samira Narva, og jeg sidder i Folketinget for Radikale Venstre. Og der er jeg blandt andet klima- og energiordfører, men også finans- og skatteordfører. Og jeg synes, selvom man ikke lige umiddelbart tror det, at det grønne og det økonomiske, det smelter rigtig meget sammen. Og hvis ikke det gør det nok allerede, så burde det i hvert fald gøre det lidt mere. Tak. Jeg hedder Franziska Rosenkilde, og jeg er politisk leder af Alternativet. Og i Alternativet der forstår vi, at alle kriserne de hænger sammen. Så derfor så står jeg selvfølgelig her på Klimafonden. Tusind tak. Som I kan høre, har vi det stærke hold med i dag. Og en af de ting, vi kommer til at tale om i dag, det er det her med at reparere. Det her med, at vi skal lade være med at slide ud. Jeg starter lige med at spørge, hvor mange her har en mobiltelefon liggende hjemme i skuffen, fordi de har fået en ny, og den stadig bare ligger derhjemme og egentlig ikke bliver brugt til noget? Tak. Statistisk set er der nogen, der lyver. Fordi umiddelbart så er der faktisk så mange mobiltelefoner, at vi har 2,1 mobiltelefon per person. Så nogen må lade være. Og det er nogle af de ting, vi kommer til at skulle kigge ind i det her med. En ting er, at vi kigger på, hvad kan politikerne? Men vi er også nødt til at kigge på egen adfærd. Altså, hvad er det egentlig, vi selv kan gøre for at blive lidt mere klima? Så en overordnet sådan til alle jer. Er danskerne, har de en ordentlig, bæredygtig klimaadfærd? Er der nogen, der tør at lægge ud? Ja? Det kan man ikke spørge om så enkelt, fordi alt data viser, at der er en, og jeg vil sige meget overset i klimadebatten, meget vigtig sammenhæng mellem indkomstgruppe, hvor mange penge du har, hvor meget bolig du har, hvor meget friværdi du har, og hvor meget du udlever. Og det er nok ikke overraskende, at man står for Enhedslisten og snakker om rød-grøn klassekamp, men jeg mener faktisk, at det perspektiv mangler ekstremt meget i klimadebatten. Ny data viser, at de 2 højeste indkomstgrupper, de udleder mere end 5 gange så meget som de 2 mindste indkomstgrupper. Og hvis man ikke fra politisk hold beder dem, der har mest og udleder mest om at levere deres bidrag til, at vi kommer i mål med klimaloven, at vi bidrager til den grønne omstilling også globalt, så kan man ikke forvente, at resten af befolkningen skal levere særlig meget. Så det var i hvert fald for at åbne debattet og sige, at jeg savner, at klimapolitikken har mere ideologi, men jeg savner også, at den ideologi bliver omsat til en praksis. Fordi det er kun ved at vise, at dem, der har muligheden for at levere mest, dem, der udleder mest, bliver tvunget til at levere, at vi kan få resten af befolkningen med. Hvor langt vil du have, jeg skal svare, Henrik? Altså jeg vil sige, om danskerne har en bæredygtig adfærd, nej, det har vi jo ikke. Altså det er vel påvist. Vi lever jo ikke fuldstændig cirkulært. Vi har et forbrug, der langt overstiger det, som man skruer ned på som mennesker. Så det korte svar er jo, at det har vi ikke. Og det er nok det mest konkrete svar, du får fra mig i dag. Samira? Jamen uden at det skal lyde som sådan en løftet pegefinger, hvor jeg gerne vil have, at den og den og den forbruger og familie skal gøre det anderledes, så er svaret bare nej. Vi er ikke bæredygtige her i Danmark, uanset hvor meget vi prøver at tale os selv helt op på den grønne dagsorden. Det er korrekt, at vi er dygtige til vindmøller og energi, men når det kommer til vores forbrug, og særligt det forbrug, hvor vi jo importerer en masse uden for landets grænser ind til Danmark, jamen hvis resten af verden levede som os, forbrugte som vi gjorde, spiste fødevarer på den måde vi gør, bygger nye huse sådan som vi gør det, så skal der omkring 4,5-5 jordkloder til for at opfylde alle verdens borgers behov. Så derfor så er svaret bare simpelt, at vi er ikke bæredygtige, vi er ikke så grønne, som vi går og bilder os selv og hinanden enten, desværre. Francesca? Ja, nej, vi lever ikke bæredygtigt. Vi lever ikke bæredygtigt i Danmark, og det gør vi ikke primært fordi, at de politiske strukturer ikke er bæredygtige.
Det bør altid være billigst og lettest at leve grønt, og det kan vi politisk beslutte. I dag der er det faktisk skide dyrt og besværligt at leve bæredygtigt, og det er kun folk, som sådan virkelig ved det, der faktisk lever bæredygtigt. Så selvfølgelig har vi et ansvar for vores egen adfærd. Det har vi alle steder i vores liv. Det har vi på mange måder. Det har vi også i vores adfærd, når vi forbruger. Men det største ansvar, det ligger hos politikerne, som stadigvæk gennem moms, afgifter og strukturer gør det billigt at leve fossilt, gør det billigt at bygge og forbruge fossilt. Og det er et kæmpe problem, fordi det er et politisk ansvar, at vi går fra den fossile fortid ind i en bæredygtig fremtid, så vi gør det nemt at forbruge bæredygtigt. Okay, så skal jeg så omsætte den her lidt til, at vi bør kigge på at lave en helt ny skattestruktur, hvor at ens beskatning er ud fra ens CO2-regnskab. Samira? Det var faktisk derfor, jeg lige bød ind og sagde, at jeg også er skatteordfører, ikke? Fordi tingene hænger virkelig sammen. Jeg kunne godt tænke mig, at vi fik afgiftspålagt og momsfritaget på en måde, så det Franziska siger, det også bliver til virkelighed, nemlig at det grønne valg, det bliver det billige og det nemme valg for den enkelte forbruger at træffe, men jo også for virksomheder, for kommuner, som jo er store indkøbere af for eksempel tekstil, som er på EU-plan det 4. mest forurenende og miljøbelastende område. Så der er meget, man kan gøre, og vi skal helt sikkert bruge Skatteministeriets modeller og afgiftsstruktur til at adfærdsregulere. I Radikale Venstre, der var vi i sidste uge ude at sige, at lige om lidt, når vi skal kigge på klimaloven igen, den her fantastiske klimalov, men så er vi nødt til også at se på, hvordan kan vi nedbringe udledningerne fra vores forbrug. Og jeg har desværre ikke lige set den fremstrakte hånd fra regeringen, som jeg havde håbet på, hvor de bare sagde, og hvor Lars Aagaard sagde, fedt, det er det, vi skal. Frederik? Jamen altså, som konservativ, så er jeg jo bare enormt glad for, at vi ikke skal snakke afgifter i Folketinget. Altså, det er godt nok ventet længe på sig. Fordi det er jo nemlig det, der er hovedmotoren bag det hele, det er prisen. Alle de forsøg, man har lavet med klimamærkning og så videre, det har haft lidt nogle grumsede resultater. Og det er jo fordi, vi kan ikke drive en omstilling af, at vi er nogle få mennesker, som rent faktisk prøver at være en lille smule aktivistiske, eller hvad man skal kalde det, i sit forbrug. Nej, det handler dybest set om prisen. Og det handler om, at vi i Danmark, og selvfølgelig også i EU, altså er et marked, hvor at vi selvfølgelig beskatter CO2-udledning, vi beskatter det at forurene, men at vi jo så også samtidig sikrer, at den øvrige konkurrenceevne er et sted, hvor vi rent faktisk konkurrerer med resten af verden. Fordi der vi er nu, der risikerer vi at regulere os selv halvt eller helt ihjel, mens Kina og USA brager der ud af. Så selvom vi tror, vi har en god økonomi, vi har 700 milliarder i statens nettobeholdning, vi har det der råderum, der konstant kommer flere penge i, ja, det gør der jo kun fordi konkurrencekraften, eller forudsat at konkurrencekraften er der. Så det er enormt vigtigt, at vi sikrer, at vores virksomheder, der skal producere de grønne ting, vi forhåbentlig kommer til at forbruge, at de har nogle gode konkurrencevilkår, men at vi så også samtidig siger, det forudsætter jo så, at de produkter, I kommer ud med i den anden ende, de ikke forurener særlig meget, eller ikke forurener overhovedet. Og vi skal bare passe på, at vi ikke ender et sted, hvor vi i forvejen er dyre, og så gør vi det dyrere. Vi er nødt til at sikre, at vi i Danmark er et land, der kan producere grønt, og sikre, at vi kan producere nogle ting, der kan eksporteres. Fordi det er jo sådan, vi gør verden mere bæredygtig, det er at producere de ting, der er bæredygtige, og sætte dem ud i resten af verden. Det kunne Ørsted for eksempel. Francesca, og så Leila bagefter. Ja, altså hvis vi går ind i Finansministeriet, så har vi jo det største problem. Det første og det største problem. Og det er jo, at de regnemodeller, der er der, de understøtter simpelthen ikke en bæredygtig omstilling. Og der er bare nødt til at sige til jer, der er ikke nogen grøn omstilling i Danmark. Det kan godt være, at I tænker, der er det. Det kan godt være, at der kommer nogle vindmøller op, måske 5 om året eller et eller andet, men det er bare ikke en grøn omstilling. Fordi vi har stadigvæk en økonomisk praksis, som understøtter et fossilt samfund, som stadigvæk bygger på, at vi skal fordoble vores private forbrug frem mod 2030. Så længe vi har sådan en økonomisk praksis i vores land, så kan vi ikke kalde os hverken et grønt foregangsland, eller sige, at vi har en grøn omstilling. Vi har et sigte, og det er at tjene penge. Og nogle gange kommer de penge fra en vindmølle, og det er rigtig heldigt, for så kan vi tjekke af i en grøn boks. Men det handler altid kun om at tjene penge. Så længe vi har den økonomiske praksis, så er vi ikke et grønt foregangsland. Men det gode er, at der heldigvis er rigtig mange økonomer, der har forsket det her, og er kommet frem med økonomiske modeller, hvor det er, man har flere
naturen, ressourcerne, omsorgen både for hinanden og for planeten, rent faktisk har en værdi. Og hvis vi begynder at regne det ind, når det er, vi laver politik, så begynder vi at nærme os noget, der kaldes bæredygtighed og kaldes et foregangsland inden for bæredygtig omstilling. Men indtil vi taler om omstilling, energi og transport, det er super vigtigt. Men så længe vi aldrig taler om at omstille økonomien, så er der nul grøn omstilling i Danmark eller i resten af Vesten. Tak. Leila? Der er jo sket noget rigtig trist med klimapolitikken de sidste 5 år. Vi har sådan nogle ad hoc fremskridt, og jeg er jo enig med Franziska i, at det grundlæggende livtag med den måde, vores samfund, vores økonomi er skruet sammen på, er ikke noget, vi taler om. Men det, der også er sket siden vi vedtog klimaloven, og en mængde af partier kom med, og det er godt, den brede klimalov. Det gør, at man ikke bare falder fra, og den ikke bare forvitrer, fordi der kommer en regeringsskift. Det betyder, at der er kommet sådan en fortælling om, at vi har klimakonsensus i Danmark. Vi vil jo alle sammen den grønne omstilling på tværs af partier. Alle vil den grønne omstilling. Det er bare et spørgsmål om vejen derhen. Og det gør, at meget af klimapolitik er blevet meget teknokratisk. Er det den ene farve, den anden farve, den løsning, den løsning. Jeg savner, at vi også får, måske ikke ideologi, men får politisk mod og politisk tage en stilling tilbage i klimapolitikken. Og at man tør også fra politisk hold at sige, at de her virksomheder, de kommer ikke til at overleve. Til gengæld så sørger vi for, at de her mennesker, de får job herover. At vi tør at sige tingene, som de er, før the shit hits the fan, skulle jeg sige, og de virksomheder alligevel må lukke, fordi vandet stiger, eller fordi at de bare ikke kan afsættes. Og det synes jeg er ekstremt farligt, og særligt med den her regering, vi har, som er en flertalsregering, det er, at klimapolitik er blevet depolitiseret. Og selvfølgelig er klimapolitik også, vi skal ind i maskinrummet, vi skal finde konkrete løsninger, meget af det er ekstremt teknisk. Men vi som alle sammen blevet sådan lidt små tekniske typer, der skal være kloge på brintrør og syvtaller, når vi skal lave pipelines i Tyskland, og det er måske ikke noget, vi er eksperter i, men vi skal jo sætte en retning, og den retning er forsvundet, fordi at lige så fantastisk som klimaloven er, fordi hvor vil det være uden den, så er den også blevet lavet på for altid holdninger om, at det må ikke ramme betalingsbalancerne, må ikke gå ud over konkurrenceevner og alt muligt. Og der mener jeg, at der bliver nødt til at være en klar politisk kurs, for det er for nogle valg, man tager med åbne øjne om, hvad er det, vi vil have, og hvad er det, vi ikke vil have i fremtiden. Nu har vi jo snakket og hørt lidt om det her med, at økonomi og klimabelastning bliver lagt sammen. Der kunne jeg godt tænke mig at udfordre jer lidt, for der kommer der lige historien hjemmefra. Jeg og min bedre halvdel har overtaget hendes families nedlagte landbrug i 10. generation. Vi havde de sidste par generationer af den vedligeholdelse. Så vores valg var så, at den skulle renoveres rigtigt. På nuværende tidspunkt står vi i den situation, hvis vi havde været helt ned og bygget nyt, så havde vi stået med 1,5 million i hånden, og så havde vi bygget 250 kvadratmeter. Vi er stadigvæk ikke færdige med at renovere. Så det her med, at det er nødvendigvis, at det her med, at nogle gange er det grønne jo det absolut dyreste valg. Så skal man ind og kigge på at gøre det værre, bedre, nemmere at gøre. Og til den kan jeg lige smide ind, det var måske den, der lige research på den her, nu kan se, at i Vejle har de givet nedrivningstilladelse til en villa, der er bygget i 2007. Altså 2007. Det er den villa nu på 211 kvadratmeter, kan jeg så sige, den var revet ned, fordi at nu vil de bygge noget nyt. Hvad kan vi gøre med de her ting? Samia? Jamen, jeg vender tilbage til afgifterne, fordi en ting det er, at jeg kan have en holdning om, at det skal være billigere at renovere. Jeg gad godt, der var endnu flere, der gik den vej, men hvis det også skal kunne betale sig, så er vi jo nødt til at lægge en nedrivningsafgift, som også er lige præcis stor nok til, eller den skal være stor nok til, at man så vælger at renovere. Fordi det sidste eksempel, du kommer med i forhold til Vejle, og noget, der er revet ned, som ikke engang er 20 år gammelt, det skal ikke kunne betale sig at rive en villa ned, som er bygget i 2007. Det kan jeg slet ikke begribe, at man skulle vælge at gå den vej. Eller det kan jeg godt, fordi de økonomiske incitamenter vender forkert. Så vi skal simpelthen have afgiftspålagt det, vi vil have mindre af. Og vi vil, i hvert fald i Radikale Venstre, have mindre nedrivning, meget mere renovering, mindre indkøb af nye varer, meget mere genbrug. Francesca, markeret? Ja, altså tilbage til min pointe om, at den økonomiske måde at se tingene på, at det at renovere, det har nulværdi, og så tror Miljøministeriets egne tal er, at man genbruger noget nær 0% af genbygningsmaterialer. Det siger jo noget. Og det er igen fordi, at vi har en økonomi, der understøtter stadigvæk de fossile valg.
fordi vi hele tiden skal basere os på at forbruge mere og mere, fordi så går vores BNP op. Det er den økonomiske praksis, som vi bliver ved med at bruge, og det er det, der er problemet. Hvis man i langt højere grad, netop hvor det kan betale sig, at man genbruger, man recirkulerer, det er det, der skal være det billigste. Og det er derfor, vi i Alternativet siger, det skal altid være det letteste og billigste at vælge grønt. For hvis det var det, så ville man netop renovere og spare penge, frem for bare at rive ned og så bygge nyt. Det handler jo også om vores reklamation, altså på de varer, vi køber. I dag, der var det cirka 2 år. Det skal vi have forlænget til 6 år. Sådan så når man har en mobiltelefon, eller en vaskemaskine, eller hvad det er, så går det ikke i stykker efter 2 år, så vi bare, det er nemmere at købe nyt, end for det repareret. Det kan man jo ikke kalde for grøn forbundsland. Det er jo absurd. Men det er den måde, vores økonomi i Danmark, den kører på. Og derfor så er det fuldstændig afgørende, at vi får en økonomi, der i langt højere grad skaber incitamenter for, at man reparerer det, man har, at det er nemt, billigt at reparere det, og det er meget dyrere at købe det nye. Det er lige præcis de afgifter, vi skal igennem, og det behøver ikke være særlig bureaukratisk. Pointen er, vi kan ikke kun gøre det, der forurener dyrere, uden at gøre det, der ikke forurener billigere. Så vi er selvfølgelig nødt til at skrue på begge ting. Så ja, forureneren skal betale, det er helt sådan, det burde være praksis, det er det så ikke i dag, det burde det være. Så når noget bliver dyrere, når det forurener, så skal det også være billigere at købe det, der ikke forurener. Leila, du markerer? Ja, der er sådan det overordnede politiske svar på de problemer i forhold til renovation af bygninger, det er jo, at at man fra politisk hold har besluttet, at vores bygningsmasse og også vores infrastruktur, altså alle de udledninger, der kommer fra de 2 sektorer, som er rigtig meget, er det baseret på i forhold til vores klimalov og måde, vi opgør det på, det hedder frozen policy scenarie. Man har simpelthen fra myndighedernes side fastsat en fast mængde af CO2, man antager, at de sektorer udleder. Det vil sige, udsving i de sektorer vælger man, som jo desværre man har gjort med de store forlig, der er blevet indgået på vejområdet under den forrige regering, at bygge 20 nye motorveje, så bør man det ikke ud i vores klimaregnskab, fordi man har frozen policy. Så uden et opgør med frozen policy på bygning og veje, så får vi ikke et retvisende billede af, hvor meget de her sektorer udleder, og så kan vi ikke tillade os at kræve, at klimaloven er det juridiske instrument, hvor med vi forpligter også den sektor til at udlede mindre. Det er det ene. Det er sådan et hårde, altså sådan helt strukturelle, nærmest juridiske emne. Og så er der det andet, hvor, og jeg har ikke svaret, men det er jo noget, der fylder, hvad er det, der gør, at vi som samfund hele tiden har behov for at købe nyt forbrug. Altså nærmest, det er jo nærmest, perverteret hvor meget. For eksempel nybyggeri ved havet. Luksusskoler, der bliver opført, lige der, hvor vi ved, at lige om lidt, så står vandet ind igennem ikke engang kælderen, men i stueetagen, i det bolig, der er bygget. Der må jo være en eller anden, altså der er jo næsten grundlæggende ting på spil i forhold til, at måske er det så uoverskueligt at navigere i det her, at man ikke kan overskue det, og så fortsætter man ned ad den der fossile motorvej, man vil. Og der tror jeg, der er noget på spil, som vi ikke nødvendigvis heroppe kan stå og redegøre for, hvor så måske er koblet til mental trivsel, andre ting, hvor vi fylder os med mere. Og det er ikke fordi, jeg skal undsige mig det også, men det må jo være en eller anden form for vakuum, og en eller anden søgen efter mening, som er svært at finde, som også gør, at vi hele tiden har brug for det her med at få nyt og gøre noget udefra. Som er enormt svært at sætte på politisk formel, men jeg tror, det er vigtigt. Frederik? Ja, man kunne tale meget lang tid omkring byggesektoren og boligsektoren og videre, men man får jo det, vi politikere, vi får jo det, vi beskatter efter, ikke? Eller vi får mindre af det, vi beskatter efter. Og man må bare sige, vi har jo gjort det markant dyrere at investere i Danmark i aktier og andre ting, end at investere i sin bolig. Så hvor har danskerne lagt deres penge, lagt deres lån? Det ligger jo i boligen. Så det vil sige, det øjeblik, man går ind og begrænser for eksempel nedrivning og så videre, og bare det skal nok komme til en grøn pointe. Men når man begrænser det, så risikerer man jo også, at fordi der er rigiditet i det, jamen pludselig står man jo i en situation, hvor den investering, man har lagt, den kan man slet ikke få igen, og så ruinerer vi jo faktisk mennesker, som slet ikke kan komme ned i gang og få de penge tilbage til banken gennem et salg, fordi der er nogle begrænsninger på. Og man må også bare sige, at vi danskere, vi eddermame også smagsspecifikke. Altså sådan en 60'er-hus har jo en mængde kvadratmeter, som en moderne familie slet ikke vil være i. Og de der køkken-elrum, vi alle sammen har efterhånden, altså min børns generation kommer til at hade dem. De kommer til at blive noget helt andet. Og de der hvide køkkenelementer er sådan noget, ikke også? Altså, det er jo bare, vi er så smagsspecifikke, og vi er også ret forfængelige, vi danskere. Og det er jo også noget, som man nok også nødt til sådan lidt kulturelt i samfundet at gøre lidt op med. Men når det kommer til incitamenter, så er det jo klart, som jeg sagde i starten, vi skal jo beskatte
CO2-udledning, vi skal beskatte forurening. Men så er det jo så også vigtigt, at de samtidig sikrer, at der er nogle rammevilkår i samfundet, der gør, at de penge, man så har brugt med som enkelt borger, at de så kommer hen i noget, der gavner, altså for eksempel investeringer, sådan så vi kan vækste grønt, i stedet for, at vi forskyder tingene så groft. Fordi jeg synes jo egentlig, vi har fået det boligmarked med byggesektor, vi har beskattet efter. Jamen, det var bare lige i forhold til afgifterne, som vi jo alle sammen har berørt. Vi er nok også nødt til som politikere, det mener jeg i hvert fald, er en forpligtelse at være ærlige og også få sagt, hvad betyder det? Fordi lige nu så taler vi jo afgifter, og det er noget med nogle incitamenter, og så skal det bedre kunne betale sig på den ene vej frem for den anden. Men altså, vi er også lige nu i en tid, hvor der er fokus på stigende fødevarepriser. Og der spiller regeringen så ud med, at sukker og chokolade- og kaffeafgift, det skal lettes. Det er så godt, ikke? Det passer perfekt. Altså jeg synes jo, udover at det fra et sundhedsmæssigt perspektiv er et meget dårligt sted at sætte ind, så burde man jo hellere gå den anden vej rundt og sige, jamen hvordan kan vi gøre det her på den bedst mulige måde for klimaet? Jamen for fuldstændig de samme penge, som man letter chokolade- og kaffeafgift med, så kunne man faktisk halvere momsen på frugt og grønt. Altså det er en til en det samme beløb, der er tale om. Og det er jo en måde også at gøre fødevarer billigere. Men jeg vil så også sige, at fra min stol som Radikale Venstre, der går vi også til skridt, hvor vi siger, at der skal også lægges afgifter på forskellige ting. Ikke bare nedrivningsafgifter og på cement og biomasse, men også helt ned på fødevareniveau, sådan så at vores kød, oksekød og lammekød særligt, som er udledende i stor stil, at det skal være dyrere. Og det er der jo så nogen, der slår mig og Radikale Venstre i hovedet med, at hvorfor, og lige præcis i den her tid, og det handler om at få nedbragt priserne. Jo, men hvis noget skal være billigere, og noget andet, så er noget andet også nødt til at være dyrere, hvis man skal have den der balance af, at det bedre kan betale sig at købe det grønne. Og det skal man simpelthen turde sige. Det kræver det, den ærlighed. Francesca, et kort svar, inden jeg lige kommer med den. Ja, altså jeg tænker, at den der chokoladeafgift, den er lige så dum som den der store bededag. Altså, hvor man tænker, hvad fanden er det, den der hvor mange selvmål skal den her regering nå at lave, inden vi får et valg igen, og I forhåbentlig alle sammen stemmer ægte grønt? Det vil vise sig. Men, ja, altså, vi har jo foreslået flere gange, at momsen skal ned på frugt og grønt. Alt andet kan selvfølgelig ikke mening. Men når det så er sagt, så synes jeg noget af det lejler vand på, det er vigtigt i forhold til, jeg forstår godt, at man som borger føler en afmagt i forhold til grøn omstilling, når man ser Folketinget svigte, når man ser politikerne svigte, når man ser, at der ikke bliver skabt lige præcis de strukturer, man som borger kan gå med på, til at vi sammen laver en grøn omstilling. For ja, der er alt muligt med brændbare afgifter, men der er også en kulturændring. Og det kan godt være, at I står og siger, at vi har en eller anden smagsspecifikt som dansker. Det tror jeg så ikke, vi har. Men det vi har, det er, at vi har voldsomt mange reklamer, der bliver ved med at fortælle os, at det er der drømmen ligger. Hvis du gerne vil have en lykkelig familie, så skal du få dig Køkken Alrum, for det er der, vi er rigtig lykkelige. Så der ligger jo en voldsom prægning af os, som man bruger millioner af kroner på, for hele tiden at holde os inde i det her forbrugsloop. For guderne må det forbyde, at vi begynder at mærke os selv, og faktisk mærke den længsel efter en forbundethed til hinanden, til kloden, til den natur, som vi efterhånden er så afkoblet fra. Så vi skal ikke tro, at vi bare er, det var et kort svar, vi må ikke tro, at vi bare er særligt forskellige og smagsspecifikke i Danmark. Vi er dybt præget, og det er på tide, vi siger fra, og at vi går sammen i fællesskaber, og vi kræver fandme en grøn omstilling. Et kort svar, vi er nået live, og så har vi markeret et kort svar, så lad os lave det som et kort svar, og ikke et for eksempel kort svar. Men jeg tænker rigtig mange, alle der er her, higer jo efter mere klimahandling på en eller anden måde, på mange forskellige måder. Det er jo meget sådan personligt, hvor man lægger sit fokus, eller sit sådan passion, bekymring. Men hvis vi skal have den brede del af befolkningen med, hvis vi har et klimavalg, et rigtigt klimavalg næste gang, hvor vi rykker de tektoniske plader, så har vi brug for at få endnu flere med. Der er mange ting, der fylder på den politiske dagsorden. Og hver gang der kommer en ny krig i Ukraine, der kommer noget andet. Det er ikke fordi, det ikke er vigtigt. Fordi klimakrisen er så bred og stor og uanskuelig, så rykker det ned på dagsordenen. Måske ikke i befolkningen, men politisk. Klimakrisen er nemt at skubbe væk. Den er abstrakt.
Så der er jo et eller andet med, at der er brug for, at det momentum, der var tidligere, at det bliver stort igen, det folkelige momentum, men at vi også går endnu bredere ud og får endnu flere befolkningsgrupper med. Og der er det fuldstændig afgørende, at vi forstår, alle os, der kæmper for det, til daglig på alle mulige måder, at der er ikke klimaretfærdighed i Danmark. Der er ikke den måde, vi har talt om, at den grønne omstilling ikke må ramme dem, der har mindst. Det er noget, nu er der ikke socialdemokrater her, eller regeringsrepræsentanter. Det er noget, der er blevet brugt som kronargument, som en sovepude for ikke at gøre noget. Vi kan ikke gøre det her, for det vil ramme den her samfundsgruppe. Man har ikke sat sig ned og sagt, hvordan gør vi noget, der rammer dem, der udleder mest, på en måde, så resten af befolkningen ser, det er faktisk klimaretfærdighed. De har røven fuld af penge, de udleder rigtig meget. Dem er man villig til at pege på først, så skal vi andre nok følge efter. Eller man kigger på dem, der har muligheden for at levere de nødvendige reduktioner. Og så begynder man at kigge på at lave et paradigmeskift i forhold til den brede befolkning, og så er det dem, der har mindst, der siger, den er ikke kun om at se på, hvordan kan vi så også regulere dem, så det rammer dem mindre hårdt. Hvordan gør vi deres liv både bedre og billigere ved faktisk at tænke i ikke bare mindre sanktioner, men faktisk nærmest i gaveøkonomi i den forstand. Hvorfor får man ikke en gratis cykel? Hvorfor kan der ikke gevinster i at gøre noget grønt, så man direkte kan mærke på pengepungen? Jeg tror, vi skal tænke sådan helt grundlæggende om. Og så er der altså også bare, altså de største udledere i Danmark, de bidrager ind til, at vi realiserer klimaloven. Danmarks globale CO2-aftryk er blandt verdens højeste. Og hvis vi ser på de store udledere, de store danske virksomheder, der har deres produktion uden for Danmark, de udledninger de har, så er det jo fiktion at tro, at vi bidrager til vores del af ansvaret for den globale klimakrise. Fordi det her med kun at se på de udledninger, der kommer fra Danmark, det er jo på en eller anden måde en lille fli af problemstillingen. Og det er jo også her, hvor dem, der har råd til at levere, også er. Det er jo Mærsk, det Danske Bank. Det er sådan nogle aktører, hvor man må sige, okay, det er jo helt vildt, at de går fri, fordi deres produktion ligger uden for Danmark, og de ikke er underlagt de samme reduktionsmål som andre sektorer. Så før de store udledere, og dem, der har mest og udleder mest, de bliver afkrævet og levere, så er det svært at mobilisere resten af befolkningen. Jeg tror, en hovedopgave for at fastholde en bred opbakning til den grønne omstilling. Altså, Francesca, du kan godt høre, at du har sat stilen for de korte svar. Frederik, kan du høre på Francesca, at vi skal stemme grønt, så vi skal stemme på konservativ? Ja, det er i hvert fald vores farve, og det er også det, vi har hensigt om at være, men hvis jeg skal prøve at svare lidt kortere end de andre korte svar. Og det er det første og sidste gang, jeg kommer til at sige noget, der bare minder om det, regeringen siger på noget, men bare nødt til at sige noget om afgiften. Det er indført i 1922 for at polstre statens økonomi efter 1. verdenskrig. Altså jeg føler lidt, at vi er forbi 1. verdenskrig nu. Og så må jeg også bare sige, at de der milliarder fra grænsehandlen, det kunne jeg eddermame godt tænke mig, at vi fik fat i. Fordi med de milliarder, som vi ville kunne få hjem til Danmark, ved at vi rent faktisk gøre noget ved de årsager, der er til at få de grænsehandler, så vil vi kunne finansiere en masse gode ting, f.eks. en tilskudsordning til, hvis man nu energirenoverer sit hus, så man kommer en energiklasse op. Alt muligt. Jeg har alle mulige spændende forslag. Men jeg synes bare, vi må også godt, altså, jeg synes simpelthen, det åndssvagt skatterådet sidder hver måned og smager på chokolade for at smage sig frem til, hvor meget afgifter skal gå. Altså, jeg synes ikke, vi kan byde folk det. Og man må også bare, konditterne, de sidder med opskrifter, som de aldrig kan realisere, fordi der vil være for meget afgift på. Og så må man også bare sige, at altså, folk tager til grænsen og køber så meget chokolade. Jeg er klar over meget, det slider på vejene, det udleder CO2. Der er alle mulige årsager til, at man skal fjerne den afgift. Når det så er sagt, så er det jo vigtigt at sørge for, at rammevilkårene for, at vi kan udvikle grønt i Danmark er der. Og det du sagde tidligere, Leila, med, at vi skal også turde noget politisk, det er jeg fuldstændig enig i. Det er også derfor, vi har været med til at sætte en slutdato for olien i Nordsøen. Altså, jeg har jo kammerater i Esbjerg, hvis boliglån udløber efter udløbsdatoen for olien i Nordsøen. Og de er jo også meget interesserede i at vide, jamen, hvad er det for et lokalsamfund, man har? Kan man sælge sit hus, når man engang skal på pension, eller før det? Er der et job til en? Der er det jo enormt vigtigt, at vi jo selvfølgelig holder regeringen op på alle sammen, at den grønne omstilling ikke skal gå i stå. At den er gået rigeligt i stå med lukningen af åben dør-ordningen. Og man må bare sige, at vi risikerer et sted i midten, hvor vi har gjort noget grønt, men vi er overhovedet ikke i mål, men samtidig får vi alle konsekvenserne af, at vi ikke har omstillet godt nok, for eksempel dyre energipriser, at det pludselig alt går i sort, fordi vi er nødt til at kontrollere og slukke strømmen i Danmark og sådan noget. Det er enormt risikabelt, derfor er vi nødt til at gå all in. Så jeg siger kort svar. Det skal nok blive kort. Fordi Leila var inde på noget interessant før, ikke? At dagsordnerne de flytter sig, og lige nu så fylder Rusland, Ukraine, krig, krudt og kugler rigtig meget. Da jeg blev
kommunalvalg i Folketinget i 2019, der var Slotspladsen hver fredag fyldt med unge såvel som gamle, der bare krævede klimahandling. Og det var først, da corona kom, at de demoer de blev lukket ned. Og siden har de så ikke været der igen. Men hele den her Rusland-Ukraine-krig, det er jo altså også en anledning til at tale om, hvordan vi kan blive grønnere. Fordi Europa giver i kraft af vores forbrug af olie og gas fra Rusland, så har vi igennem de seneste år givet langt flere penge til Putin og til hans krigsmaskine, end vi har støttet ukrainerne med våben. Og det er bare ret vildt. Det bliver man nødt til lige at lade synke ind, fordi det er mange penge, vi har givet til Ukraine på europæisk plan. Men husk på, at vi har givet endnu flere til Putin. Og derfor er det jo vigtigt at bruge en anledning som krig, national kompromis, forsvar til også at sige, at det skal også være en grøn omstilling. Det er også sikkerhedspolitik at blive fri af russisk gas. Okay. Skal nok få ordet igen, Franciska. Nu hører jeg meget af det her, vi snakker afgifter, vi snakker regulering. Afgift er normalt lige med højere priser. Kigger vi under inflationskrisen, finanskrisen, der kunne vi se, at salget af økologisk sagde frit fald ned. Landmændene var nødt til at omstille til konventionelle landbrug, og i det hele taget, at vi kunne se, at folk de rykkede ned ad stigen, også i forhold til, hvad der blev købt og andet. Vi snakker også om det her med hvidevarer, der kan holde længere tid. Jamen ja, vi kan købe en vaskemaskine, der holder i 2 år. Det kan man sagtens. Så kan man købe en, og nu lyder som om man laver reklame, man kan købe en Miele, som måske holder i 10 eller 15 år. Men prisforskellen her er jo koloenorm. Også det med at vælge med at få renoveret, er jo koloenorm. Hvordan hulen skal vi med afgifter få nogen til at rent set have råd til at lave? Jeg ved godt, at der er nogen, der siger, at vi har ikke valgt med at lade være, men ikke desto mindre, så er der stadigvæk noget økonomi, der skal til for at gå ned og købe de rigtige fødevarer, hvis man kan kalde det på den måde. Tage de rigtige renoveringsvalg, købe de rigtige maskiner, der holder længe. Det er et dyre valg. Hvor skal pengene komme fra? Franciska først. Ja, det er dyre valg, fordi vi politisk har besluttet, at det skal være dyrere. Tag landbruget med et yndlingseksempel, som er det mest subsidierede erhverv, vi har i Danmark. Der har vi politisk besluttet, at vi støtter en konventionel, intensiv animalsk produktion. Vi producerer over 200 millioner dyr om året. Hvor er de henne? De ligger fast spændt i celler til alle dagens lys, i sådan nogle fabrikshaller. Det er måden, vi producerer fødevarer på i Danmark. Vi producerer foder til, vi producerer stort set ingen fødevarer til os selv. Hvis vi brugte den støtte til i langt højere grad at understøtte et økologisk, regenerativt, mindre skala landbrug, så ville vi faktisk producere fødevarer til mennesker. De dyr, der var der, de kunne få lov til at se dagens lys og faktisk have et værdigt liv. Vi vil have et madsystem, som ville understøtte biodiversitet, miljø, rent drikkevand, sunde fødevarer. Vi vil have et madsystem, der faktisk også vil sikre danskernes fødevaresikkerhed. Fordi sikkerhed handler ikke kun om krudt og kugler. Og noget af det værste, synes jeg, ved den her oprustningsmani, der er kommet, det er, at vi har politikere, der turnerer rundt med en fortælling om, at oprustning på op imod 5% af vores BNP, det er virkelig mange milliarder, at det skal gå til forsvaret. I Alternativet, der taler vi om klimaoprustning, og det gør vi, fordi vi har vist, at hvis vi laver en 100% klimaomstilling i 2035, så vil det koste 0,3 af BNP. Altså betydeligt mindre end de penge, man lige nu tænker, man skal give til forsvaret. Og ja, vi kan godt prøve flere penge i forsvaret, for ja, det har ligesom alt muligt andet, som de her politikere sidder på magten, udhulet og faldet fra hinanden. Men det forkastelige, synes jeg, det er den politiske fortælling. Fortæl, hvis Mette Frederiksen, hun rejste rundt i Europa, som hun gør lige nu, og fortalte om, hvordan klimaomstilling er det vigtigste, fordi det er den, der tror vores eksistensgrundlag, så vil vi jo have en helt anden fællesskabsfølelse, også i EU, for rent faktisk at skabe reel klimahandling. Så vi har brug for klimaoprustning, i stedet for kun at tale om protokoller. Jeg fik ikke helt svaret på, hvor pengene skulle komme fra, men det kommer jeg lidt med. Danmark er et af de rigeste lande i verden, der bliver ved med at blive fremskrevet milliarder. Så spørgsmålet er prioritering, og så er det et opgør med at tro, at vi hele tiden skaber et bedre samfund ved at blive rigere. Hvad med at skabe et samfund, hvor vi bliver lykkeligere? Samira?
bliver ved med at spise og have en sammensætning af fødevarer, som vi har det i dag. Og det er der, at vi skal ændre adfærd. Og ikke på den måde, at man bare selv en dag skal vågne op og ændre sin adfærd, men på den måde, at vi politikere sætter rammerne, der gør det muligt at ændre adfærd. Altså i stedet for, at man bygger nye boliger, som er kæmpe store, så byg dem mindre. Vi skal simpelthen bo mindre. Det har vi traditionelt gjort, og det kan vi godt vende tilbage til. Og når man så på den måde øger udbuddet af boliger, ja, mindre boliger, så kan vi også, altså det er så et andet problem, ikke? Men boligpriserne og sådan noget kan jo så måske også falde lidt, hvis man har et større udbud. Men altså, vi skal bare leve anderledes. Og igen, det er jo også en prioriteringssag. Vil vi det, eller vil vi hellere have, at vi skal leve, som vi gør nu? Men så er det jo også den pris, det koster, også for klimaet. Det er jo næste generation. Nå, Leila. Men det er da den vigtigste. Man kan sige sådan, når man taler afgifter, altså det er jo ikke sådan, at afgifter og klimapolitik eksisterer i et vakuum i forhold til den øvrige samfundsøkonomi, så det kunne man tale længere om, hvordan tror man en grøn finanslov sammen. Lige så meget som jeg, og det skal jeg nok komme tilbage til, lige så meget som jeg hader, og ikke konservativ, andre højrefløjs aktører er slået af sted med at udskamme eller reducere eller håndliggøre klimabevægelsen, som man kan sige det bredt set som Vogue, som identitetspolitik. Det hader jeg. Lige så meget tror jeg, det er farligt at blive privilegieblind. Fordi der er mennesker, rigtig mange mennesker i vores samfund, der har større her nu bekymringer end klimaforandringer. Det betyder ikke, at man ikke anerkender dem. Det betyder ikke, at man ikke stemmer rødt, grønt, hvad ved jeg. Og det bliver nødt til at gå hånd i hånd, at man har også sin sociale kompas. Så jeg er fuldstændig enig med Franciska i, at vi skal sætte mange ting i stedet for forbrug, lykke, tid, de her størrelser. Men vi bliver også nødt til at blive mere konkrete og vise vejen. Og det er der, hvor jeg mener, at kun at tale om afgifter som noget, man skruer på regulativt, nødt til grundlæggende at se på, hvordan omfordeler vi ressourcerne i vores samfund. Hvordan laver vi rød-grøn politik praktisk? Det har vi ikke gjort. Vi lader det her klimapolitik eksistere i et vakuum. Stiller spørgsmålstegn om nogle helt grundlæggende ting, vi har accepteret. Hvorfor har vi ikke en meget mere grundlæggende samtale om, hvordan man skruer progressive afgifter sammen? Vi går til klimaforhandlinger fra Enhedslistens side. Vi skal jo revidere klimaloven lige om lidt med et krav om, at vi skal have et 60% reduktionsmål for forbrug, og vi skal også have et 60% reduktionsmål på vores globale CO2-aftryk. Det er ret radikalt, hvis man ser på det som, hvad kommer det til at koste os alle sammen. Men at man skulle lave en vurdering af, hvordan man lavede en CO2-afgift på landbruget, der nedsatte man en kommission af økonomer, måske i den blå ende. Hvorfor har man ikke viljen til at lave en kommission, der ikke kun består af klassiske og endda blå økonomer? Hvorfor laver man ikke en kommission bestående af fagbevægelsen og andre aktører, der kan indtænke global retfærdighed i, hvordan nedbringer vi forbrug på en socialt retfærdig måde? Så det er sådan lidt, hvor der er vilje eller vej. Så et af at sætte målsætning, og andet er jo også, at vi inviterer nogle andre aktører ind, i stedet for kun at have den her blå økonomiske bundlinje med. Frederik, du er den gode borgerlige, kan jeg høre. Ja, den rolle indtager jeg gerne. Jeg vil også sige, at de gange, hvor vi fire har kunnet finde fælles fodslag, også med SF, skal også nævne, så har vi også virkelig rykket nogle ting. Det er jeg også meget stolt af. Jeg hører også lige i dag, jeg læste af på LinkedIn, at Lars Aagaard, han er begyndt at gå lidt igen på nogle ting, han før har sagt var umulige, men som vi alle sammen har presset ham på. Det her synes jeg er ret fedt. Og solceller, ja. Ja, og også lidt med varme på. Ja. Det er fornøjelse at se, hvor meget der kan lade sig gøre, når man kommer tæt på et folketingsvalg. Nå. Vi kom godt nok vidt omkring, så jeg skal også lige finde ud af, hvad det egentlig er, jeg skal respondere på. I forhold til det her med at reparere, så er jeg jo enormt spændt på det her right to repair, som der jo forhåbentlig skal implementeres i Danmark inden for den næste års tid. Jeg håber, at forhåbentlig kan blive en af de ting fra EU, hvor vi gør noget grønnere på en økonomisk smart måde, fordi det er jo klart, hvis vi skal hen i en virkelighed, som jeg jo gerne ser, hvor vi beskatter arbejde og så videre mindre, og men til gengæld beskatter CO2, så giver det jo sig selv, at hvis vi har nogle virksomheder, der kan finde ud af at lave nogle gode modulære ting, f.eks. opvaskemaskiner, hvor at det er nemt at reparere, udskifte elementer, hvad det nu måtte være, uden at gøre det med hele enheden, jamen så burde det jo også kunne
belønnes og få noget mere konkurrencekraft i forhold til dem, der slet ikke kan finde ud af at reparere, eller erstatte enkeltdele i stedet for. Så jeg håber lidt, det der vi kommer hen af, men vi kender jo alle sammen nogen, ikke, hvor vaskemaskinen er gået lidt i stykker, og så er det faktisk bare billigere at anskaffe en ny. Det er jo ikke det, der er mening i et eller andet sted. Der burde du gøre det lidt bedre, som Anne Jensen engang sagde. Jo, men det er jo der, hvor man kan se bare det, hvad moms gør på reparationer af ting derhjemme. Allerede der har man jo 25. Nå, vi har første spørgsmål hernede fra. Kort og præcist. Alex Larsen fra Bedsteforældrenes Klimaaktion. Jo, altså, det er meget godt med, at dig, Frederik, på det konservative siger, at vi skal også gøre det på en måde, så vi får noget vækst. Det, jeg kan da godt se, at der skal penge til, men Francisca siger, at vi har masser af penge. Men det, jeg vil hen på, er, at vækst, det forbruger ressourcer. Og ressourcer har vi ikke nok af. Altså, hvis vi fortsætter det materielle forbrug, som vi har i dag, så kan vi ikke redde klimaet, vi kan ikke redde miljøet, vi kan ikke redde naturen. Det er en umulighed. Vi er simpelthen nødt til at få et mindre vækstsamfund, måske nulvækst eller minusvækst endda. Så hvordan får vi det? Det var næsten et Francisca spørgsmål. Ja, men tak. Tusind tak for spørgsmålet. Og jeg vil sige, det er jo en af de der ting, jeg blev klimaordfører for et år siden, og det er en af de der diskussioner, som jeg også godt kan lide at have, fordi det der med, jeg kan også godt høre, hver gang jeg siger det her med, jamen prøv, det er også vigtigt, at vi har et samfund, der bliver rigere i fremtiden, fordi det ser jeg som et gode, fordi jeg synes, det har skabt så meget godt for os. Jamen, så kan jeg kan også godt høre på folk, der er lidt af en anden overbevisning, at det så lyder som om, at jeg så siger, ej, vi skal ikke være så grønne alligevel. Men min ærlige intention er, at vi forhåbentlig kan nå hen til et sted, hvor at vækst bliver totalt afkoblet fra forurening. Så ved jeg godt, jamen, jo, du har ret i, der er ressourceforbrug med videre. Det handler om at sikre cirkularitet, og man kan sige, de grafer, der er for Europa i forhold til afkobling, de er jo ikke lige så gode, hvis man rent faktisk tæller med, hvad for nogle produktion, der er flyttet ud østpå. Så jeg er fuldstændig med på, at det er en fuldstændig kompliceret dagsorden. Jeg kan også godt forstå, hvorfor nogen vil mene, at det er umuligt. Jeg tillader mig at være en lille smule ung og naiv og sige, jamen prøv at, vi er i gang med mange ting. Altså første omgang, prøv at se, hvad hvis du bare vil gøre energiforsyningen grøn? Hvor meget kan det så give? Men du er fuldstændig ret i, jamen vi skal jo hen i et sted, hvor der er noget cirkularitet som minimum, fordi ellers så udfordrer det jo det, jeg siger i kraftig grad, hvis ikke vi gør, ikke? Men selv cirkularitet er ikke... Ja, jeg kommer til at være over, fordi der er venteliste på den. Der er lige et hurtigt svar her, og først hos Leila, og så kort. Jamen altså, jeg er grundlæggende enig. Hvis vi fortsætter med at drive rovdrift på kloden på den her måde, så ja, og det har vi jo sagt i mange år efterhånden, så det bliver vist et floskelagtigt, ikke? Men det er jo også vigtigt at se vækst for hvem. Fordi det har jo været sådan en kronfortælling for sådan den brede midte, kan man sige, i også dansk politik, at i Danmark er vi grønt foregangsland, fordi at vi har vist, at velstand og vækst går hånd i hånd med grøn omstilling. Men det er jo fordi, at rigtig mange af vores udledninger ligger uden for Danmark. Så vi har lavet en fiktiv ring rundt om Danmark og sagt, her går det skide godt. Og det er jo klart, det er fordi, alt det vi bruger, det importerer vi, så udskriver vi Kina for at have massive udledninger. Men Kina er jo vores fabrik, det er jo der, de varer, vi aftager, kommer fra. Og det kan godt blive så ukonkret, at man anlægger et globalt perspektiv, men det er også derfor, vi bliver nødt til at se på vores globale klimaaftryk. Og selvom at det er kompliceret, det bliver svært, så bliver vi nødt til at have nogle helt konkrete måder, hvorpå vi reducerer vores globale CO2-aftryk. Så det er et sted at starte. Og så vil jeg sige, jeg har siddet Folketinget kortere tid, du har. Jeg har været klimapolitik på mange forskellige måder, også arbejdet i Klimaministeriet længe. Og det er rigtigt, at noget momentum, i hvert fald den helt synlige del, hvor der står mange unge mennesker nede på Slotspladsen, er forsvundet. Men jeg tror, det er vigtigt at kigge over, hvad der sker på miljøområdet. Fordi på miljøområdet er der sindssygt meget mobilisering. Og det er fordi, hver gang der kommer historier frem om skandaler på miljøområdet, hvor man har ladet stå til, hvor man har ladet kemien se ud i vores havmiljø, så kan danskerne, folk se, hvad det er, vi mister. De kan se, at det forsvinder for øjnene af os. De kan se, at man ikke kan bade. De kan se, at man ikke kan fiske. Og der tror jeg, der er ekstremt vigtig kobling at lave til klimapolitikken, fordi der kan man slippe afsted med den der, hvad kan vi gøre, Kina alligevel. Men på miljøpolitikken, der bliver det meget konkret. De mennesker, der står op der, det er ikke veluddannede unge studerende. Det er mennesker, der engang kunne bade i de indre farvande, som ikke længere kan bade, eller hvor der ligger døde fisk på stranden, eller på tur om morgenen med deres hund. Jeg tror, det er enormt vigtigt, at vi ikke accepterer den her adskilning mellem
vores kontakt til naturen, det vi mister, og så klimapolitikken. Jeg er fuldstændig enig i dit spørgsmål. Tak. Modsat Frederik, som vil presse grøn omstilling ind i et kapitalistisk system, på trods af, at det ikke virker, så vil jeg i langt højere grad sige, lad os dog være ambitiøse, lad os være visionære, lad os lave en ny økonomi, hvor grøn omstilling faktisk er i centrum. Fordi grøn omstilling og det kapitalistiske, liberale, økonomiske praksis har bevist gennem årtier, det spiller ikke sammen. Vi kan ikke konstant have en vækstpolitik og så reducere ressourcerne samtidig. Så lad os hellere udvikle på økonomien, i stedet for at prøve at presse grøn omstilling ind i et system, som er gammeldags og som ikke spiller under en grøn omstilling. Frederik, får lige lov at svare på det. Så er det et spørgsmål derovre. Altså, jeg vil jo bare sige, altså, planøkonomi har jo heller aldrig rigtig løst. Det er heller ikke det, jeg foreslår. Altså, ja, okay. Men så... Jeg er ikke socialist. Altså, vi taler om en grøn økonomi, ikke? Ja, men... Det må vi tage i forlænget af. Det må vi tage en høring på. Så. Men i hvert fald, så jeg vil sige, altså, for mig at se, så skal vi jo få markedet til at arbejde for os i det her. Ikke? Det er jo det, der er hele min grundessens af min pointe. Det er jo prisen, der betyder noget. Det er jo, hvis vi kommer ned i supermarkedet, og vi ser, at det grønne, det er det, der er billigst, eller i hvert fald som minimum er konkurrencedygtigt med det, der ikke er grønt, jamen, så er det jo det, vi køber. Fordi alle her i det her lokal er sikkert enormt aktivistiske i deres forbrug, men herre og fru Jensen, de kommer altså kun med, hvis prisen er rigtig. Og det er jo det, vi skal gøre. Vi skal sikre, at det koster at forurene, så vi sikrer rammevilkårene i øvrigt, der kommer for at producere grønt i Danmark. Tak. Spørgsmål. Kort. Ja, jeg vil gerne tilbage til der, hvor du startede. De her mobiltelefoner, vi har liggende derhjemme alle sammen. Ja. Jeg har haft den i 5,5 år nu. Næste år bliver den ikke opdateret mere. Nej. Og det tror jeg er et problem for rigtig mange, fordi mit fejl er ikke helt skidt. Jeg selv kan reparere, når der er noget, der skal skiftes ud. Men så står jeg om et år og tænker, skal jeg simpelthen bare smide væk og sige, at ikke kontakt mig mere, fordi... Eller skal jeg have en fin mobiltelefon, der skal til skrab? Nå. Samira, du var først. Jeg tror, jeg kender svarene. Ja, jamen det er jo der, man skal sætte nogle krav til producenterne, fordi jeg er helt enig med dig i, at det er jo ikke holdbart, at noget, der fungerer, det bliver, så at sige, installeret til at gå i stykker. Det er jo det, der er tale om, når opdateringen ikke længere kan komme, uanset om det er mobiltelefon, vaskemaskinen, opvaskeren eller hvad det er. Og derfor den reklamationsret, som vi har i dag, der er 2-årig, den skal simpelthen forlænges på samme måde som altså sidste år ved finanslovsforhandlingerne. Der var vi nogen, der fik sat et fod i døren i forhold til reparationer, som jo også er en del af hele cirkulariteten, sådan så vi får etableret et fradrag for reparationer på hårde hvidevarer. Og hvis I ikke allerede vidste det, så tror jeg, det faktisk i kraft 1. januar 2025, altså i år. Så når året er gået, og I forhåbentlig alle sammen har fået repareret hårde hvidevarer derhjemme, i stedet for at købe nyt, så husk lige at skrive det ind i jeres skatteopgørelse, fordi det kan man nemlig få fradrag for. Det virker som om, at alle var enige på den her. Fedt. Så har vi spørgsmål herude. Ja, I taler alle sammen om, at vi skal gøre noget med afgifter og priser. Og det er jeg helt enig i. Vi skal også gøre det sådan, at det bliver socialt retfærdigt, sådan at det ikke vender den tunge ende nedad og sådan noget. Den grønne check havde vi engang, og den er ligesom forsvundet ud af debatten. Men det jeg egentlig vil sige, det er, den grønne eller afgifter og incitamenter kan ikke stå alene. På nogle punkter er vi også nødt til at regulere. Og det kom vi lige ind på her med de her telefoner. Regulering, og det er jo EU, der laver faktisk regulering nu om. De har jo det mest effektive og mest omkostningseffektive klima- og energipolitik, vi har haft. Det har jo været EU's regulering af energieffektivitet med køleskaber og belysning og lignende. Det er jo forbydet, at varer må ikke være på markedet. Det er måske nogen sige, det er ikke markedsbaseret med priser, men det er enormt omkostningseffektivt, det er enormt effektivt. Og vi bliver nødt til på nogle punkter at forbyde noget og regulere. Og jeg vil sige, at vi skal også forbyde for eksempel nedrivning af bygninger, der er, medmindre de er virkelig kan dokumentere, at de er så dårlige. Regulering er også det. Tak. Skal vi... Francesca, korte spørgsmål, så vi kan få mere publikum. Det frie marked er en illusion. Det er en total illusion. Det marked, der foregår i dag, det er dybt subsidieret af fossil energi, fossil reklamer, fossil samfund. Så at vi laver et marked, der i langt højere grad er styret af grønne initiativer og grøn regulering, det vil være den samme forståelse af markedet, som vi har i dag.
Og det synes jeg er meget, meget vigtigt, at vi bliver fuldstændig tydelige på. Så selvfølgelig skal vi regulere. I Alternativet der har vi foreslået et bevar- eller forklar-princip, når det kommer til nedrivning. Og det er lige præcis det, du siger, at man skal virkelig kunne forklare, hvorfor denne her bygning, den skal rives ned. Fordi vi har overbrugt ressourcerne, hvad det angår. Derudover så skal det også være lettere, for eksempel at opdele sin bolig. Det kan godt være, at man har boet der hele sit liv med sine børn, de flytter hjemmefra. Man vil egentlig gerne blive boende, men huset er kæmpe stort. Det skal være meget lettere at dele det op, og så sælge halvdelen af det fra, lave 2 parceller på samme grund. Vi har masser af bygningsmasse. Vi skal bare blive meget mere kreative til at bruge det, fordi vi skal forstå, at det er en bunden opgave. Klodens bæreevne, det er vores allesammens eksistensgrundlag. Det er selvfølgelig det, vi skal regne ud fra, og ikke et eller andet vækstprincip om, at vi skal blive rigere og rigere. Tak. Leila? Og for at tage det mere ned i noget konkret, og nu er der sådan en kommentar med, at være socialist, jeg tror det for mig, eller for Enhedslisten, grund til, at jeg ligesom er i Enhedslisten, men bruger al min politiske tid og energi på det grønne, det er, at hvis vi skal tage de valg, det kræver at komme i mål med den grønne omstilling, hvad så end det betyder efterhånden, og i hvert fald redde vores natur og bidrage efter det ansvar, vi har, så det er nødt til at være socialt sikkerhedsnet nedunder. Fordi uden det, så kommer der borgerkrig, og så kommer dem, der har mindst til at betale mest. De kommer til at betale mest lige om lidt, og det har vi slet ikke talt om. Når klimasikring ikke bare er noget, vi hellere må få gjort, og kommunens landsforeninger er vist i gang med et eller andet, der mangler nogle penge. Når vi står i en situation, hvor at vi snakker om, at folk skal genhuses, og folk bliver teknisk insolvente, de kan ikke bo i deres boliger længere, deres realkreditlån forsvinder, fordi forsikringsselskaberne kan slippe, så er vi i en ny situation. Og der kommer et socialt element ind, for det er de mest udsatte. De har ikke et sted at flytte hen, og det er ikke et eller andet langt ude i fremtiden. Vi ser det jo hele tiden. Og det ved jeg også, vi er enige om, at det er en prioritet på tværs af partier, men det har også en ekstremt stærk klassedimension. Så uden socialt sikkerhedsnet, så kan vi ikke tage de modige og vigtige beslutninger, det kræver at få alle med. Både i forhold til opbakning, men jo også rent praktisk. Så det synes jeg bare er enormt vigtigt. Fordi jeg har ikke lyst til at stå og være den, der bruger social retfærdighed som for ikke at gøre noget. Men det er en forudsætning for, at vi kan tage radikale beslutninger og ændre vores samfund grundlæggende, der er, at folk ikke er bange for, at der for eksempel sker deres børn noget. Samir? Ja, altså nu har den her rød-grønne skillelinje eller diskussion i hvert fald været oppe et par gange. Så jeg får også bare lyst til at sige, at altså når vi i Radikale Venstre fremlægger de afgifter, som vi synes, der skal pålægges, så følger der deraf også en skattelettelse, gerne i bunden, sådan så man sikrer, at der er en social balance. Men vi bliver også nødt til at trække en streg i sandet på et tidspunkt. For det, er man rød, før man er grøn, eller er man grøn, før man er rød? Og nu, det skal jeg ikke tage stilling til, fordi jeg er ikke rød, jeg er socialliberal. Men for eksempel, så er det jo ikke særlig længe siden, at regeringen lavede flyafgifter. Det var jeg meget begejstret for. De var alt for sent indfaset og lå alt for langt nede, eller et alt for lavt niveau. Men det er godt, at man tager hul på at få lavet nogle flyafgifter. Men det regeringen også brugte provenuet fra flyafgifterne til, blåstempler i Enhedslisten og SF, det er jo, at man bruger halvdelen af pengene på en ældrecheck. Det ser jeg som en måde at være rød, før man er grøn på. Og den snak synes jeg også, vi ærligt skal kunne tage. Frederik, en kort en, og så har vi lige 2 korte mere, så har vi spørgsmål herovre fra Anne. Det er godt. Og jeg vil nemlig også lige røre på det der med flyafgiften, fordi altså grunden til, at vi ikke var med, det var fordi, at provenuet for afgiften ikke en og alene skulle gå tilbage til, at man faktisk udviklede nogle grønne brændstoffer. Og så kunne jeg kunne ikke lade være med at grine lidt, da jeg blev konfronteret af DR med, at man ikke engang har fået halvdelen ind for den her afgift, så man troede, man ville få ind på den. Så jeg er lidt spændt på, hvem det er, der må holde for, om det er den grønne omstilling, eller om det er ældrechecken, men det antager jeg, at I prøver at finde ud af i aftalekredsen, Leila. Men jeg har lige været til møde med ministeren i sidste uge, og vi gik jo ind i den her aftale, så det blev meget sådan for konkret. Fuldstændig åbne øjne. Det er brændstof, der kommer ned i det fly, også fordi aftale var vi fuldstændig åbne omkring. Det er ikke grønt. Men transportministeren sidder og siger til os, at hvis vi ikke havde den aftale, så havde vi aldrig nogensinde fået Venstre eller nogen partier i regeringen med på bare at åbne op for en flyafgift. Det har været at sparke døren ind til at få en flyafgift, der er alt for lav, og den skal være progressiv. Vi har aldrig fået et helt grundlæggende opgør med, at der også skal tillægges en klimaafgift på det her fly. Det er en start. Og så kan jeg simpelthen ikke blive farvet over, at der går penge til
nulsumsspil det her. Og jeg har også været ude og besøgt forskellige lufthavne og se, hvordan de reinvesterer pengene i greenwashing, som ellers ville kun være gået til det, og kalder det alt muligt i den her overgangsperiode, hvor man putter grøn eller frityrolie fra Kina ind i flyene og kalder det grøn. Så jeg er faktisk meget glad for, at vi faktisk har fået noget omfordeling, og samtidig har fået spillet døren ind til en flyafgift. Men at kalde den grøn, den flyvning vi har, det er faktisk markedsføring, det vil jeg aldrig bidrage til. Lynkort, for vi har en klar til et spørgsmål. Forskellen på at være rød-grøn og socialliberal grøn, det er at være grøn-grøn. Og derfor så er vi selvfølgelig ikke med i den afgift, fordi vi lægger ikke mandater til en flyafgift, som er totalt greenwashing. Afgifter skal være med til at ændre adfærd. Det her, det er ren og skær greenwashing, fordi selvfølgelig ændrer det ikke adfærd, at man lægger 50-100 kroner over på en flyafgift. Det er der ingen, der ændrer adfærd af. Så hvis vi skal lave rigtig klimahandling, så skal vi selvfølgelig lægge grønne mandater til, og blive ved med at presse på, at vi får adfærdsregulerende afgifter. Spørgsmål derovre. Hej, Mona, jeg arbejder med Grøn Lyby i staten. Jeg kunne godt tænke mig lige at tage ledelsen af PVO til lidt mere grundlæggende, måske lidt abstrakt. Så starten med, at vi har nogle virkelig kloge hoveder, der siger, okay, vi har et klimaproblem, right? Hvis ikke vi gør noget, så har vi et virkelig stort problem med det. Og så er der en masse forskellige måder at løse det her problem på. Der er rigtig mange eksperter, der siger, at vi har basically løsningerne, vi har teknologien, vi har en masse forskellige måder at gøre det her på. Jo flere ting, jeg hører her i dag, og sidste år, og når jeg arbejder med klimaet, jo mere tænker jeg på, der er en vis absurditet i, og det vil jeg gerne høre jeres holdning til, at vi står her og diskuterer en masse forskellige tekniske løsninger. Skal det være flyafgift? Skal det være det her brandrør? Skal det være på den ene? Skal det være på den anden måde? Når vi har en masse seriøse eksperter på det område, burde vi ikke, og nu med far for at lyde meget sort-hvid, det skal måske provokere en lille smule, og jeg går ikke ind for en teknokratisk regering. Jeg siger bare, kunne man måske forestille sig, at vi siger, okay, vi er alle sammen enige om det her. Store del af befolkningen i Danmark er enige om det her. Det er ikke der, vi er hen, vi bliver nødt til at gøre et eller andet. Okay, jamen, så lad os fikse det her. Og så blander vi os ikke i det her længere, indtil eksperterne kan løsning, ligesom vi ikke blander os i, at huller i vejen skal fikses. Så spørgsmålet er, skal vi egentlig bare lige tage magten væk fra jer? Skal vi sætte den over til nogen, der virkelig spiller, hvad vi snakker om, og så få lavet en klimapolitik? Så Mia, du var først. Ja, fordi vi er ikke eksperterne. Vi har holdningerne, men det der er vores opgave, og som vi jo desværre ikke kan blive enige om altid, det er at sætte rammerne. Altså jeg vil jo ønske, at vi med et fingerknips kunne blive enige om, at vi laver en ny klimalov, hvor vi får skrevet et mål ind for nedbringelse af de forbrugsbaserede udledninger, og så siger vi, kære regering, værsgo og fix, sæt eksperterne til at sige, hvad er det for nogle virkemidler, der skal til for, at vi kan nå det mål. Vi skal sætte målet, men vi ender med, som en anden teknokrat har siddet, som Leila sagde før, og nørde i, er det syvtaller, er det T'et, er det lille eller store, osv. osv. Og der ved jeg med mig selv, det har jeg selvindsigt nok til, at der er mennesker, der er klogere til det, end jeg er. Så jeg er sådan set helt enig. Også når det kommer til de der grønne indkøb i kommunen, som du også taler om. Man kunne også bare sætte et mål om, at det her, det er det, vi gerne vil have stat, regioner og kommuner til. Og så lade det ske derude. Men Frederik? Tak for spørgsmålet, Mona, og godt navn, jo ikke min chef hedder også Mona. Men i forhold til det med teknokraft, jeg har også fået det spørgsmål flere gange, det der med, jamen, kan man ikke bare læne sig op af kloge mennesker, som så siger, sådan her gør vi det. Men sandheden er jo bare, der er jo bare mange måder at komme derhen på. Og selv Klimarådet, som jo var her før den her debat, jamen de har jo også opstillet 2 scenarier, hvor en går meget over i arealomlægning, og en går rigtig meget over i teknologitiltro, eller hvad man nu skal sige. Så det er bare vigtigt. Jeg vil også gerne ønske nogle gange, at vi kunne bare sætte nogle lidt mere generelle rammer, og ikke lige så teknokratiske, fordi hvis jeg var så dygtig til det, så ville jeg nok være blevet ingeniør i stedet for politiker. Ikke? Men når det er sagt, så er det bare vigtigt, at ansvaret ligger hos os politikere, fordi I skal kunne skifte os ud, hvis ikke vi handler til faststillende. Og det er jo bare den bedste måde at gøre det på. Men altså, det er mega forvirrende. Og især når man har mere lidt ordførerskab, som de fleste af os har. Altså, det er vildt at skulle være ekspert i både skattepolitik og klima på samme tid, og bilde folk ind, der har noget intelligent at sige. Tak. Leila, og så Francesca. Jeg synes faktisk, det er et sindssygt godt spørgsmål, fordi jeg står sådan og tænker, altså, ja og nej. I den forstand, vi bruger jo rigtig meget. Altså, så nogle gange kan debatten jo have vidne lykke om det, men vi bruger rigtig meget ekspertsvar. Vi stiller rigtig mange spørgsmål på tværs af partier, selvfølgelig farvet af vores ideologiske grundposition.
til eksperter, til Energistyrelsen, til de kloge folk, der sidder selvfølgelig i systemet. Klimarådet, det er jo vores primære, og de er grønne organisationer, hvor der så dygtige mennesker, så de bruger det jo rigtig meget. Men der skal jo tages politiske beslutninger, sådan helt grundlæggende. Og for eksempel noget, der for eksempel kan skille os ad, i hvert fald sådan altså det er jo en af de ting, som jeg i hvert fald har så mange, det er jo, at man jo langt hen ad vejen, når vi ser på måden, vi går til den grønne omstilling på, så er vi gået til det som en business case. Det er en god forretning, det skulle betale sig. Det er der dominerende paradigme, som jo også giver mening, når det går godt. Men hvad så, når det går dårligt? Hvad så, når der ikke er vækst i Ørsted eller i Vestas? Er det så en god forretning? Og grundlæggende skal det være en god forretning, for der er noget meget større på spil, og det er jo meget politisk, hvordan man ser det. Jeg sidder også med transportområdet, det er en kæmpe kamp at overhovedet talesætte investeringer i offentlig transport som en investering i stedet for en udgift. Så det er grundlæggende, hvad ser man som parti eller som politiker som en udgift og ikke en investering? Det er ekstremt politisk. Og det toner jo alting i forhold til, hvad man beder om eksperternes input til. Og så er det bare for at sige, at det her med, vi tror, nu talte jeg i starten om, at der er en klimakonsensus, det er der i hvert fald måske sådan overordnet set. Men jeg kan godt love dig for, at der er også sket ting, der sådan regresser, også inde i Folketinget. Visse dele af højrefløjen er jo rykket helt tilbage. Partier melder sig ud af klimaloven, solceller hedder jernmarker, Danmarksdemokraterne er kommet til, Kina har skylden, vi kan lige gøre noget her i Danmark. Der er et kæmpe pushback i øjeblikket fra den yderste højrefløj, som er ekstremt farligt. Fordi at det faktisk taler til folk, der står og har helt store problemer helt tæt på, som gør, at opbakningen til den grønne omstilling bliver undermineret. Så man kan ikke bare tage for gode varer, at den opbakning bliver ved, selvom der er kloge folk, der siger det rigtigt. Francesca? Helt kort. Du har fuldstændig ret. Det du siger, det belyser bare, at partierne er ikke grønne. Og det er bare så utroligt vigtigt at huske, fordi jeg som leder af Alternativet tit får at vide, har I ikke svaret jer selv ihjel? Alle er blevet grønne. Nej, det er de ikke. Og det kan godt være, at du kalder det en klimakonsensus, men alligevel er der jo kæmpe forskel. Langt de fleste partier og politikere er ikke grønne, og derfor så sker det der ikke, ligesom man slet ikke bruger den offentlige maskine til at fremme grøn omstilling. Tænk, hvad man kunne der. Alt fra måltider til indkøb af arbejdstøj, blyant og hvad fanden ved jeg. Hele vejen rundt. Det er en kæmpe grøn maskine. Men bruger den ikke, fordi der er ikke et grønt flertal i Danmark. Punktum. Tak. Så har vi spørgsmål hernede. Kortere og præcise. Vi snakker om afgifter, vi snakker om regulering, og det er mega fedt. Hvis vi tager det ud i den yderste konsekvens, så bliver jeg lidt nysgerrig på jeres 4 holdninger til, hvor villige er til at afskaffe indkomstskatten, så det er, at vi overgår til en total afgiftsøkonomi, så forureneren faktisk betaler. Det var et dejligt konkret spørgsmål. Hvem er først her? Ja, lad mig starte. Lad os lige give de andre lidt tænketid. Altså, jeg tror, yderste konsekvens, så ja, så burde man jo, indkomstskatten er en af de skatter, der giver allermindst mening, fordi vi vil gerne have, at folk skal arbejde, vi vil gerne have, at folk belønnes for deres produktivitet med videre. Så jeg vil langt hellere beskatte eksternaliteter, end beskatte indkomstskat. Eller end jeg vil have en indkomstskat. Så jeg vil sige, at de yderste konsekvenser er egentlig enig i det, du siger. Det er jo bare tosset dyrt, og så kommer politikerne lige op i mig og siger, hvordan kan vi lige få det til at gå op. Men skal vi ikke bare sige, det er ligesom den der, ligesom den der rigtig fede elbil, ikke? Altså hvis jeg har råd, så køber jeg det. Men lige nu har vi nok ikke råd til det, men de yderste konsekvenser er enig i den logik, du stiller op. Det er jeg egentlig også. Jeg er langt enig, at der nogensinde kommer til at være flertal for i Folketinget. Så jeg så godt her at stå her og sige, at jeg er langt hen ad vejen enig. Så man jo også beskatte boliger. Sindssygt vil blive rige så. Fordi der er noget værd i det her samfund, så er det boliger. Men det er også noget af det, der er allermest klimatungt. Så jeg vil sige, at i yderste konsekvens er jeg fuldstændig enig med dig i, at dybest set, så burde forurener betale mest, og dem, der forurener mindst, burde betale mindst. Tak. Samia? Jamen, det bliver meget ideologisk det her, og i Radikale Venstre, der har vi jo altid sagt, skatten op på bolig og ned på arbejde, skatten op på forurenende varer og forurenende adfærd, og ned på arbejde. Og det seneste afgiftsudspil, som jeg har lagt frem, jeg har ikke indkomstskatten fuldstændig, men hele pointen er jo at sige, at vi hæver afgifterne på det, der er klimabelastende, og så sænker vi på skatten. Så jeg er også med. Altså, Leila, er du også på? Jamen, altså, jeg tror da, at vi har
så vil man også ramme forureneren meget mere, og særligt hvad angår også de virksomheder, der udleder meget. Og hvis man lavede et afgiftssystem, der var progressivt, og fik det integreret ind i, hvad kan man sige, skattelogikken, så vil man jo lave en omfordeling samtidig med, at man lavede en mere grøn økonomi. Men, og så at sige, at man skal afskaffe indkomstskatten, jeg synes, den skal radikalt skrues sammen på en anden måde, men jeg tror ikke, at jeg er der, hvor jeg tænker, at vi skal afskaffe indkomstskatten. Men vi var tæt på et flertal. Har vi et spørgsmål hernede på første række? Nu taler jeg meget omkring, at være rød eller rød-grøn eller bare grøn-grøn. Men altså det hele lyder bare rigtig dyrt med den grønne omstilling. Så for eksempel for os, altså vi er jo ret unge, og vi skal se frem til at arbejde i 70+ år. Hvordan jeres planer har I tænkt jer at gøre plads til os, så vi skal få et værdigt og anstændigt liv? Ja. Men der rammer du netop også hovedet på søndag, ikke? Fordi vi kan sagtens snakke om, at økonomien skal blive mindre eller være på det samme, men sandheden er bare, hvis vi bliver fattigere som samfund, så kommer I til at få et sværere liv. Og så kan det godt være, at vi kan snakke om lykke og det er et abstrakt begreb, og der kan nærmest være religiøsitet i det, ikke? Men I får jo dårligere adgang til, ja, nu er I jo nok i gang med en uddannelse, ikke? Men I vil jo få dårligere adgang til de ydelser, som jeres forældre og bedsteforældre har haft adgang til, hvis vi bliver et fattigere samfund. Og det er jo derfor, jeg som borgerlig grøn jo mener, at vi skal have en økonomi, hvor at det grønne kan føre vækst med sig. Fordi vækst er ikke ubetinget dårligt. Vækst betyder bare, at økonomien vokser. Når en vindmølle laver strøm, som eksporteres til udlandet, så vokser økonomien. Så hele den grundlæggende forskel på nogle af de ting, der bliver sagt heroppe, det er jo, er man villig til at sige, at vi skal blive en mindre økonomi, eller tror man på, at økonomien kan vokse på en grøn måde? Og der er jeg klar, der hvor jeg håber og tror på, at økonomien kan vokse på en grøn måde. Fordi jeg ønsker ikke, at I skal have et fattigere samfund, fordi jeg har aldrig set et samfund blive fattigere, og hvor det bliver bedre. Francesca, og så var det... Men altså, BNP stiger jo også, når vi sælger våbenkomponenter til Israel. Det gør det ikke nødvendigvis til et bedre samfund. Og jeg vil sige, at denne her regering har jo udhulet uddannelsessystemet, eksempelvis. Og meget af den rigdom, vi får ind, den bliver lige nu givet skattelettelser til dem, der forvejen har mest. Så bare fordi man bliver rigere, er det ikke ens betydende med, at man bliver et nødvendigvis bedre samfund. Kig til USA, kig til England, kig til dem, som vi normalt sammenligner os med. Der er velfærden ikke bedre. Det er ikke bedre at være ung i de lande, tværtimod. Så det hele handler om, hvordan vi fælles føler, at vi skal bruge vores ressourcer. Og derfor er det helt afgørende. Det er jo vanvittigt, vi lige nu har en regering, der har lavet uddannelsessystemet dårligere. Vi er det de rigeste lande i verden. Vi lever af viden. Vi lever af at innovere. Hvordan kan vi have et samfund, der gør det dårligere, sværere at uddanne sig? SU'en, den er ikke steget over de sidste mange år, selvom fødevarepriser, selvom alle andre er sideløn, SU'en er ikke. Det vil sige, lige nu, der har vi en regering, der gør det sværere og hårdere at være ung, samtidig med at pensionsalderen bliver sat op. Så vi kan sagtens omfordele de midler, vi har nu, til at lave et samfund, som i langt højere grad støtter de unge mennesker, men faktisk at få en mulighed for at skabe en bedre fremtid for sig selv. Det er ikke kun et spørgsmål om at vækste. Samia, og så Leila. Jeg synes, det er et rigtig godt spørgsmål, du stiller, og jeg har også bemærket, at den forreste bænk her sænker gennemsnitsalderen i lokalet betydeligt, og det er så fedt at mærke jeres engagement også. I Radikale Venstre, der er vi klar på at sætte penge af til den grønne omstilling, som ikke bare er billig. Og når vi er det, så er det ikke for vores egen skyld, eller for dem, der allerede er oppe i årenes skyld. Det er for fremtidens skyld. Det er for jeres generation, det er for jeres børn, jeres børnebørn. Sådan så, at det ikke bare var os, der fik en god klode, eller semi-god klode overleveret fra vores forældre og bedsteforældre, men som vi som politikere, og som vi som den her generation også kan levere noget videre til de kommende generationer. Så det er lige præcis med fokus på, at udover at der skal være gode uddannelser til fremtidige generationer, så skal der også være, og det er ikke bare mindre CO2, men jo også god natur, godt havmiljø, så man tør svømme rundt i de indre farvande. Så der er altså alle de her arter, der er uddøde i løbet af, jeg tror egentlig bare de 38 år, jeg har levet, er der en masse arter, der er uddøde. Og det kan vi jo ikke blive ved med at bruge de kommende generationer. Så hele
den her grønne investering og vores fokus på klima, miljø og natur, det handler lige præcis om jer og dem, der kommer efter. Nej. Jeg synes, det er et virkelig godt spørgsmål, og mere end et spørgsmål, så er det jo også en følelse, man må sidde med. Som jeg godt forstår, jeg har også mine børn, så det er lidt mindre. Og der er jo noget sådan helt grundlæggende uretfærdigt. Vi snakker om uretfærdighed som øjebliksbillede i forhold til den fordeling, vi har i vores samfund lige nu på tværs af samfundsgrupper. Men den økonomi og også i forhold til klima og miljø, som vi har i dag, den bygger jo på sådan en form for generationsteori. Vi er måske sådan lige på grænsen til, at det godt er, at man også kommer til at mærke smækket, men de friværdier, som mange baserer deres økonomi på, og som i øvrigt jo er en væsentlig større indkomst for dem, der har været heldige, en indkomst er, kombineret med det generationsteori, det er, at de generationer før jer, eller før dem, der bliver vokset de næste årtier, har jo drevet rovdrift på kloden på en måde, hvor at det første af de næste generationer kommer til at betale prisen, både i forhold til at mærke klimaforandringer på egen krop, men også i forhold til at skulle betale regningen. Så der er jo en grundlæggende uretfærdighed, som skal adresseres, og ikke nødvendigvis gå væk af den grund. Og det er også derfor, jeg appellerer til, at det her med social retfærdighed ikke må ryge ud, fordi der skal være et socialt sikkerhedsnet. Så at nu er vi bagud, big time bagud, og skulle handle for længst, men det må jo ikke ske på bekostning af de kommende generationer, der har brug for, at man har de samme muligheder i vores velfærdssamfund, som andre generationer har haft. Så derfor synes jeg også, at vi skylder ikke at begå samme fejl og sige, hvem er det så nu, der tjener penge på, at det her fortsætter? Hvem er det, der tjener pengene på, at klimaforandringer er vokset større? Hvem er det, der tjener på status quo? Hvem er det, der tjener på, at det her fortsætter? Og det bliver hurtigt konspiratorisk, og så sidder nogle olielobbylister over i hjørnet og styrer det hele. Det er ikke det, jeg mener. Men der er noget grundlæggende uretfærdigt i, at det ikke koster noget at forurene. Der bliver reguleret hister her, men helt grundlæggende, så er en af hovedmotorerne i økonomi, det er at drive rovdrift på vores ressourcer, og det skal vi ikke gjort op med, hvis vi skal undgå at stå i en lignende situation med næste generation. Og så bare sådan helt grundlæggende forstår jeg ikke, at man ikke allerede nu for eksempel har sagt, har vi en plan for, hvordan udfaser vi de jobs, vi ikke skal have i fremtiden, hvis vi skal leve op til Paris-aftalen eller vores egne klimamålsætninger. Men derimod, hvordan skaber vi proaktivt de 200-300.000 jobs, der vi får brug for, når de her erhverv ikke kommer til at overleve. Det betyder ikke, at folk skal på gaden i morgen, det bliver hurtigt sådan. Men det betyder, at vi skal langtidsplanlægge, så vi skaber et grønt arbejdsmarked for eksempel, så det ikke er et spørgsmål om at tage et grønt job. De jobs, der er bæredygtige. Fordi vi skal udfase de job, der understøtter den fossile økonomi. Tak, så kommer vi lige til at tage 3 spørgsmål som opsamling til jer. Vi har en der, og så har vi en nede bagved. Korte, præcise spørgsmål. Ja, det går på kommunikation, fordi jeg tænker ikke, at de helt store problemer lige i øjeblikket i forhold til at komme ud. Der er kæmpe stor opbakning i befolkningen rundt omkring. Der er også andre ting, der er passerende, det forstår jeg godt. Og det gør jo så bare, at man skal være endnu mere skarp i forhold til sin kommunikation. Så har vi en statsminister, der går ud og siger, at det må ikke koste noget for fodboldmoren at købe oksekød. Vi har et Venstre, der går ud og siger, at nu skal vi bare vi skal bibeholde gassen i de næste lange tider, fordi nu får vi biogas i stedet for. Det er jo meget belejligt for hele dyreproduktionen. Hvordan sikrer vi os, at den her kommunikation bliver bedre? Jeg har et godt eksempel, meget hurtigt. Det skal være kort. Meget kort. I Dragør, der skulle vi have rullet fjernvarme ud. Hele diskussionen begyndte i stedet for at dreje sig om biomasse kontra naturgas. Lige pludselig blev det sådan, at alle gerne ville beholde deres naturgas, fordi nu kom der jo biogas i stedet for, som jo var så godt for naturen. Og der kan man sige, der har man måske som politiker en rigtig god opgave, eller en stor opgave i at få kommunikeret, hvad er det rigtige valg. Lige hurtigt derinde, og så ryger vi der, og så har vi nede bagved til sidst. Ja. Skulle du svare på spørgsmålet? Nej, vi samler lige 4 hurtige spørgsmål sammen. Okay, ja, jeg synes, vi har konkret snakket meget om sådan, i Danmark, hvordan vi prøver at drive vores grønne omstilling. Og i Danmark har vi privilegiet og ressourcerne til at snakke om sådan noget. Har en konkret politik, der skal hjælpe verdens ulande med at lave grøn omstilling og ikke lave de samme fejl, som vi har lavet herhjemme. Tak. Så har vi der. Henrik Møller, jeg har arbejdet med klima de sidste 15 år, blandt andet også repræsenteret Danmark til COP i Glasgow. Jeg kunne godt tænke mig at adressere elefanten i rummet, som jeg ikke rigtig kan høre, I taler om. Regering. Klimaelefanten, nu har vi en fremtidig generation her, og det handler om, at hvis man kigger på IPCC's beskrivelse af, hvad der skal til for, at vi ikke får katastrofale klimaforandringer,
så skal vi fjerne al CO2 fra biosfæren igen, som er udledt fra ca. 2015, og i hvert fald frem til år 2100. Det vil sige, at vi skal op og ramme en CO2-fangst og lagring på omkring 50 milliarder tons om året, når vi kommer ud af det her århundrede. Og det er altså måske den største oprydningsopgave, vi nogensinde har haft som menneskehed. Det er en opgave, som markedskræfterne ikke kan klare, for der er ikke nogen værdi i at fange og lagre CO2 i de mængder. Det er en opgave, som kommer til at kræve mindst lige så meget energi, som vi har fået ud af at brænde de her fossile brændsler af, på grund af termodynamikkens anden lov. Er det noget, I taler om i Folketinget? Det var, og så sidste spørgsmål, så kan I... Ja, jeg vil gerne spørge jer om, hvad I tror, hvor meget jeres kollegaer de er styret af clickbait, hvor meget de er styret af den fossile og krigsindustri. Altså ikke hvad I selv er styret af, men hvad I tror, jeres kollegaer er styret af. Andre spørgsmål er, hvor meget er lobbyisterne inde over? Lobbyister, men også clickbait. Super. Nå, skal vi, hvem af jer vil lægge ud på at svare på alle 4 spørgsmål, og så er der 2-3 minutter per person, så jeg har lovet at holde tiden. Så hvem er hurtigst, hvem er først, hvem er klar? Så tager jeg den. Så tager du den. Ja, så det er sidste gang, vi får ordet nu? Eller? Yes, sir. Okay, godt. 4 spørgsmål. Jeg har prøvet at notere efter bedste evne. Kommunikation. Jeg er fuldstændig enig. Ja, det er også lidt synd, Henrik ikke er her, så kan han ikke svare. Ja, men altså, det er så nemt at hænge regeringen ud. Det er derfor, han ikke er her. Han er heller ikke venstremand længere, så det er fint nok. Men i forhold til det her med kommunikationen, du er fuldstændig ret i, den er vigtig, fordi altså, lige efter Venstre kom med den melding om, at de ville udskyde udfasningen, jamen, så var der en herre fra Vejle, der sagde, han vil ikke skifte, fordi det ville koste ham 45.000, og de penge ville han jo ikke få igen, når huset skulle sælges igen. Og det er jo rigtigt jo, altså det må man alt andet lige antage er rigtigt, fordi det er altså ikke det, der... det er ikke noget, der er record for, at man får tilbage en til en, så det er skadeligt, når man kommunikerer dårligt. Jeg er godt klar over, at hele den her diskussion omkring køledisken, den er jo vigtig, fordi vi er et dyrt land at bo i, og vi har også nogle krasse punktafgifter. Om det så lige er oksekød, det ved jeg ikke, fordi vi har jo lavet en masse politik, som skal begrænse mængden af køer i Danmark. Det kan jo ikke være nogen overraskelse, at oksekødet bliver dyrere. Og så må man jo bare sikre, at forbruget rykker derhen, hvor det er grønnere, og at vi så ikke straffer afgiftsmæssigt for det. Så jeg er fuldstændig enig i, kommunikationen er enormt vigtig. Der skal vi nok også gøre det bedre, fordi det er klart, at jo tættere vi kommer på et folketingsvalg, jo tættere går præmissen bare hen på, at regeringen skal dække flanker af, og det er bare et eksempel på det. Så i forhold til verdens ulande, der er det jo klart, at der er en konstant kamp som på kontinentalplan mellem EU og USA og så resten af verden omkring, hvor mange penge er det, vi skal give til det globale syd. Og altså langt hen ad vejen, der er mit partis politik jo, vi skal jo sørge for at forebygge, der kommer store migrantstrømme med videre, og vi er også villige til at prioritere en masse penge til udviklingsbistand, fordi det er bare enormt vigtigt at sikre, at de samfund, som står til at blive ramt hårdt af klimaforandringerne, at de er så stabile som overhovedet muligt. Og det er jo så også vigtigt, at vi understøtter en eller anden form for teknologisk udvikling, fordi jeg kan godt forstå, at fattigere lande i det globale syd, de vil da gerne være på den vækstrejse, vi har været på, og de kommer ikke til at komme på den vækstrejse på samme måde, fordi den er ikke holde til. Og det er derfor, det er vigtigt, at vi også prøver at understøtte noget innovation og sørge for, at nogle af de løsninger, vi udvikler hjemme i Danmark, de kommer ned og arbejder med. Men det er klart, der skal penge til, og det er også godt givet ud, fordi vi ønsker ikke et Middelhav, der er oversvømmet med klimaflygtninge. Så i forhold til IPCC, CCS, det er jo enormt vigtigt. Og det er også derfor, jeg er enormt skuffet over, at Ørsted, på trods af, at regeringen vil give den 30 milliarder, jeg er ikke lige styr på, om der er nogen af jer, der stemmer for det, men på trods af, at de får 30 milliarder, siger de, nu vil de ikke ud i flere CCS-udbud. Fordi de penge, vi har sat af til CCS-puljen, de 27,5 milliarder, de risikerer at ryge til Norge, hvis ikke vi selv rykker på noget i Danmark. Og 50 milliarder tons om året, det du sagde, ikke sandt? Det er jo et enormt stort tal, og det er jo... Teknisk er det jo fantastisk, at vi i virkeligheden bare kan støvsuge CO2, ikke at det er mere kompliceret end det. Men det er jo dejligt, at løsningen findes, men vi mangler stadigvæk at få det bevist, at det kan gøres i en stor skala, hvor der rent faktisk rykker noget. Og der vil jeg jo også sige, altså Klimarådet baserer jo også mange af deres scenarier på, jamen det skal blive en succes, og det er også enig i politisk, det skal det være. Men det er jo en enorm opgave, og det er en elefant i rummet, fordi vi har jo endnu ikke bevist, at det virker i stor skala. Og det håber jeg jo bare er et spørgsmål om tid. Det er i hvert fald ikke et spørgsmål om penge, fordi vi har jo sat dag til, at vi kan komme i gang. Men globalt er det jo en kæmpe opgave, så jeg anerkender, at det er en kæmpe elefant. Og så i forhold til, var det krigslobbyister og kolleger osv., jamen, det er jo lidt ligesom det der med kommunikationen, ikke sandt? Fordi
jo tættere man kommer på et valg, jo mere følsomme bliver politikere bare over for tingene kan rykke båden en lille smule, ikke? Og det er der, man i desperation måske nogle gange begynder at sige nogle lidt mærkelige ting. Og sådan er det jo. Jeg vil så sige, jeg behøver ikke lytte til krigslobbyister, fordi jeg går ind for, at Danmark skal kunne forsvare sig selv. Ikke? Jeg er jo medlem af det konservative folkeparti, så det kan ikke være nogen overraskelse. Så jeg tror ikke lige krigslobbysterne er et problem, men jeg forstår godt, hvad du mener. Jeg vil også sige, det er jo klart, at alle har jo interesser, alle kæmper for interesser. Jeg tager jo både møder med folk med erhvervsinteresser og klimabevægelsen, altså komme efter dig. Og det gør jeg jo også for at blive balanceret lidt ud, ikke? Fordi når man hører tingene fra flere sider, så bør man jo være en lille smule nuanceret, når man kommer ud derfra. Men det er ude i den virkelige verden. Men clickbait, det er, bliver man bare mere følsom over for, jo tættere man kommer på en valgdag. Det er bare demokratiet i nødskab. Leila? Kommunikation, det er jo virkelig et svært spørgsmål. Altså, det er jo enormt individuelt, både fra parti til parti, men også fra politikere. Hvad virker, skulle jeg til at sige, ikke? Altså, der har klart været sådan en generel udvikling fra, måske sådan for overhovedet at ligesom, få de værste Bjørn Lomborg-typer af vejen, så var der sådan den dystopiske om overhovedet at få etableret en konsensus, og nu mener jeg konsensus i positiv forstand, omkring, altså at videnskaben har ret, ikke? Og så er der jo været sådan en håbbølge, at vi skal nok. Og så er der nok nu en større sådan spredning i, hvad er det egentlig, hvordan kommunikerer man, ikke? Jeg tror, der er det der med at tage kampen, og det bliver meget enhedslæsset perspektiv mod forureneren. Og at være ærlig at sige, som hvad det er, om den virksomhed, man går op imod de der store interesser, det er i hvert fald, det er ikke bare kommunikation, men det er jo sådan en arbejdsmetode, men jeg tænker, at alle har deres arbejdsmetoder, og alle ligesom fungerer. Jeg tror ikke, det er hensigtsmæssigt at kommunikere, når du bruger en masse milliarder på et stort teknokratisk projekt, og om 20 år et eller andet. Det kan være det rigtigt, at det er en investering. Jeg tror, det er ekstremt vigtigt at tænke i at mobilisere og give folk en rolle, og også noget, folk kan mærke i det daglige. I forhold til ulande, klimabistand, sindssygt centralt. Vi giver slet ikke det, vi skal. Vi bryster os af at være dem, der giver mest. Det, der står i Paris-aftalen, er, at der skal være nye additionelle midler. Vi har taget udviklingsbistand fra verdens fattigste, gjort dem grønne og giver dem til mellemindkomstlande, hvor man kan regulere fjernvarmesektoren blandt andet, og bryster os af, at vi leverer helt vildt meget i forhold til udviklingsbistand og grøn omstilling. Rigtig mange penge er blevet taget af de fattigste lande, som går til lande, hvor der er et udviklingspotentiale og i den grad et vækstpotentiale også for danske virksomheder. Så ikke for at sige, at de projekter, der kører der, er problematiske, når de bidrager til en grøn omstilling, men det er måske på bekostning af verdens fattigste, så vi lever ikke op til Paris-aftalen. Men det er så heller ikke nok. Altså, der er noget helt strukturelt i, altså den fortælling, der er om, at der er en kolonial fortid og Afrika og ressourceudnyttelse, det sker jo stadig. Altså, vi har jo stadig, altså, verdens olieressourcer, danske pensionskasser har snablen dybt nede i virksomheder som Total og andre, der suger olie ud af Uganda, Tanzania og andre lande. Så i enhedslisten mener vi helt konkret, at vi skal for eksempel have stoppet finanssektorens mulighed for at investere i virksomheder, som ekspanderer fossilt, eller banker, der giver lån til virksomheder, som leder efter ny olie og gas. Det er sådan meget lavpraktisk, det der med at hive den hjem til os selv, i stedet for at give penge kun som en prop i et hul, der er meget større. Og så ved jeg i forhold til lobbyister og sådan noget, der er ingen tvivl om, at det er en stærk kraft, at der er folkelig mobilisering omkring klima, og det fylder meget for folk, og det stadig ligger heldigvis rigtig, rigtig højt på vælgerne prioriteringsliste. Men vi er op imod meget stærke kræfter, og der er en helt strukturel greenwashing, der er ret ekstrem. Alle virksomheder har en klimaplan, alle virksomheder har alle mulige måltal, alle mulige indsatser. Og det bliver brugt aktivt til at, så går det sikkert meget godt, ikke? Og altså, der er jo kommet en ny logik ind i dansk politik, og vi er jo ikke med i den grønne trepart, og der inviterede man jo for eksempel Landbrug og Fødevare til at komme ind og være med til at definere, hvordan man skulle lave en CO2-afgift. Altså man er jo ikke tobaksindustrien med i sundhedspolitikken for at se på, hvordan man hjælper folk af med tobakken. Så jeg synes, der er ved at ske et skred, og hvor man... Det er ikke fordi, at vi ikke skal have... Altså det er jo fantastisk, hvis de kan være progressive og komme med, men det er ligesom blevet sådan en positiv ting, at alle er med til at definere målsætningerne. Det er helt legitimt at regulere sektorer, der ikke bidrager til noget, vi som samfund ønsker, så det synes jeg, vi skal være mere åbne omkring. Tak. Francesca, har jeg stramt tilstyring? Spørgsmålet omkring global syd er helt centralt, og jeg synes, det er på tide, at vi tager et opgør med den her koloniserende måde at se verden på. Jeg kunne godt tænke mig, at vi fra vestens side blev lidt ydmyge og kiggede ned på nogle af de lande, som rent faktisk kan finde ud af at dyrke jorden, så den ikke ødelægger den, som kan finde ud af at lave nogle af de her systemer uden at forurene. Det har vi måske gjort af noget, men der er faktisk noget rigtig meget, vi kan lære. Og det kan være spændende,
hvis vi mødte de lande, vi kalder global syd eller ulande, hvis vi mødte dem ligeværdigt og sagde, I kan noget, vi kan noget, lad os handle fair. Fordi lige nu, så får vi til at vide, hvad med alle de lande, de vil også gerne være rige. Hvorfor vil de det? Lad os hellere møde med mødelokale og sige, men hele vores planet, den brænder sammen, hvis I gør det, vi gør. Så lad os springe mange af de der medlemmer over, og så sammen skabe de bæredygtige løsninger i et ligeværdigt forhold, i stedet for altid at have en attitude om, at vi i Vesten, vi ved bedst, og vi for øvrigt har magten til at fortælle, hvad alle de andre skal. Jeg er virkelig træt af det. Det var den ene ting. Den anden ting omkring kommunikation, det er jo fuldstændig rigtigt, at i lang tid har hele klimakommunikation handlet om alt det, vi vil tage fra folk. Det kender vi til Alternativet. Er der noget, folk ved, så ved de, hvad vi vil tage fra folk, og det er også kaldet flyrejser, eller hvad det er. Og det er selvfølgelig problematisk. Og derfor så er det jo meget federe at tale ind i en kommunikation, der siger, at det skal være billigst at være grønt. Vi får økologiske grøntsager i sæson, vi får skolehaver, vi får lejrskoler, vi får alt muligt andet tilbage, fordi man begynder at prioritere omsorg på en helt anden måde. Vi får velfærden tilbage i vores samfund, vi får fællesskaberne tilbage. Alt det vi får, når vi omstiller os bæredygtigt. Så der er en kommunikation omkring det. Lobbyisterne, altså du er velkommen til at se partistøtten til Alternativet. Så tror jeg, du vil være helt tryg ved, at vi er det, der hedder det grønne uafhængige parti i dansk politik. Men når det så sagt, så er det klart, landbrugslobbyen, min yndlingsappetit, den har jo alt for stor magt. Der er alt for mange klasser, der styrer, at en lille bitte gruppe danskere får lov til at forurene vores drikkevand, forurene vores jord, dyrepæreri, alt muligt andet. Så selvfølgelig har den for stor rolle i dansk politik, og det er en kæmpe bremseklods i forhold til den bæredygtige udvikling. Så havde du det. Jeg tror, jeg har noget. Ja. Så har vi til sidst, og ikke mindst, Samira. Jeg skal gøre det kort. På det, der hedder kommunikation, der tror jeg, at vi på alle områder, ikke kun på klimaområdet, er smadret udfordret af som politikere, som borgere, at der ikke er plads til nuancer. Der ikke er plads til lange forklaringer. Så i det øjeblik, man har fået sagt den første halvdel af sætningen om, at noget bliver dyrere, så får du ikke lov til at sige, at noget andet bliver billigere, eller noget bliver bedre, eller det bliver godt for dine børn og børnebørn osv. Fordi det der med, at oksekød det bliver dyrere, det er headline, og det er det, som folk de bemærker, eller om det er gasfyr, der ikke længere skal udskiftes. Og det er et problem over hele linjen. Jeg har nu tillid til, at alle mine kollegaer, også uden for mit eget parti, vi har jo alle sammen skrevet under på grundloven, da vi blev valgt i Folketinget, og med det følger også, at vi ligesom står til regnskab for vores egen overbevisning og er vores eget mandat. Så taler vi selvfølgelig med en masse organisationer og bliver klogere, fordi som jeg sagde i svaret før til hende, der spurgte, det er ikke os, der er eksperter. Vi er nødt til at hente noget viden fra forskellige organisationer. Men det vigtige det er, om vi kan sortere i den viden, så vi også personligt og partierne kan stå på mål for det. Elefanten i rummet, det er i den grad en elefant i rummet. Ja, vi taler om det, og vi har forhandlinger, vi har nogle snakke om, hvad det er for en opgave, vi står overfor. Men på en eller anden måde bliver det altid parkeret som EU og noget internationalt og IPCC, FN. Altså, lille Danmark kan ikke løse det hele. Og det ved du jo sikkert også godt, men bringer det derfor til vores bevidsthed nok en gang, og tak for det. Vi skal have langt større klimabistand. Vi skal have en langt højere udviklingsbistand, som jo er til gavn for de mennesker og lande, som den går til, men som jo også sikrer, at der ikke kommer en masse flygtningestrømme, som kan få hele den, set med Radikale Venstres briller, ubehagelige udlændingedebat, diskrimination og hvad der følger deraf, til at blusse op igen i Europa og ikke mindst også i Danmark. Hold op, hvor har det været fantastisk at være med til den her debat, og der bliver leveret klapsalver, når man siger, at noget skal være dyrere. Tak for det. Og men jeg vil stadig have lov at sige, at det er måske lidt skræmmende. Den største klapsalve kom, da vi nævnte Store Bededag. Nå. Nu siger du vi. Så, ja, du. Nej, jeg vil lov at sige tusind tak. Personligt går jeg herfra faktisk nok måske lidt mere positivt. Når vi kan se en så bred del af Christiansborg faktisk
faktisk grundlæggende alle sammen står heroppe med et ønske om, og en intention om, vi skal fandme gøre en forskel. Så det vil jeg sige tusind tak for at få mig i bedre humør, og tusind